Så den gamle vej til Kerteminde, og det var den, da Andersen kom med teksterne, der kiggede jeg sådan lige en ekstra gang, fordi der stod sådan noget med huni og muni og posti og frosti og sådan noget. Og det studser jeg lige lidt over, men det er jo faktisk ret godt at synge på, og det passer jo perfekt med syngende fynsk, så fik faktisk lavet sådan, og Andersen sagde så også, den der gamle var, det skal have sådan lidt country, skal have sådan en country-lork over sig, når man sådan kører ud over den der gamle var. Så det synes jeg også, den har fået. Så den kommer her. Han får en dråbe kaffe.